Ja, så er det jo ved at være jul igen. Her på Tornekrogen ved Anders jo altid sætter en ære i at være først med tingene. Så og tidligere mødt ham i hans gøren og laden. Her kan vi også se det. Det er jo smukt. Smukt. Og det er jo noget at kigge på oppe i Norge. Så det er jo altid dejligt. Så her kan man se igen. Så vi kan jo kun sige tidligt glædelig jul. Julen varer længe og koster mange penge. Det ved vi alle sammen. Så derfor er det jo om at være tidligt ude her den 12. november. God jul!